Karen Klint Thyresen. Jeg er 72. Jamen, jeg er formand for Ældresagen, lokalbestyrelsen her i Aabenraa. Jeg vil godt medgive, at det tager rigtig, rigtig meget tid. Så det skal man have lyst til. Ja, hvad laver man som formand? Man modtager alt det, der kommer fra Ældresagen. Og så vidt muligt, så sender jeg det også ud til mine bestyrelsesmedlemmer. Jeg deltager i møder, der vedrører vores arbejde. Og det vil sige, at vi har et distrikt, hvor vi mødes en gang hver anden, tredje måned. Alle formænd og næstformænd. Og diskuterer, hvad vi har på planen sammen. Og så har vi en gang om måneden vores eget bestyrelsesmøde. Og det er jo med bestyrelsesmedlemmerne, og vi er 9. Plus en fra demenskoordinationen, som deltager. Og vi planlægger jo arrangementer, og jeg refererer fra de møder, jeg har været til. Og så har vi en telefon, som går på skift, sådan der. Så folk kan tilmelde sig på den. Bedt om at få en telefontid, der hedder fra 9 til 12, hvor medlemmerne kan få fat i os. Men ellers så er vi disponible, jeg vil næsten sige døgnet rundt, for folk ringer, når de har nogle ting, de gerne vil snakke med os om. Det kan være helt almindelige sociale ting, som man egentlig godt kan slå op i bogen, hver at vide. Og det kan være andre ting, hvor man må henvise til Ældresagen, hvor man siger, jamen vi har jo fagfolk siddende, og de er meget, meget gode til at tage imod disse samtaler. Vi har besøgsvenner, og vi har de her skubber, som du nu så også kommer til. Desværre kun 2, muligvis 3, vi er i gang med en mere. Og så har vi demensaflastere, og det er den gruppe, vi mangler rigtig mange flere i. Det er for at aflaste familien, så de kan få mulighed for at få nogle timer, hvor de har lidt fri. Jamen, jeg er jo tidligere sygeplejerske, så jeg har altid haft med mennesker at gøre. Og da jeg så gik på pension, der kom så opfordringen, om jeg ikke kunne have lyst til at deltage i det her arbejde. Jeg havde selvfølgelig slet ikke regnet med, at jeg skulle starte som formand, og det har jeg nu været i 3 år. Så det har været meget at sætte sig ind i, men det er også mange interessante ting. Man lærer mange ildsjæle at kende, og jeg synes også, jeg har et godt kendskab til vores medlemskreds, fordi jeg har arbejdet her i Aabenraa i alle mine arbejdsår. Både på det gamle sygehus, på det nye sygehus. Og de sidste 9 år har jeg været ude i hjemmeplejen som hjemmesygeplejerske på aften-nattevagt. Og det var efter jeg gik på pension. Så jeg stoppede, da jeg var 70, og så kører jeg det her nu. Ja, men vi har en god bestyrelse, og nu skal vi have nyvalg, og nogen ønsker jo altid at forlade os, og andre har måske så lyst til at komme ind, og det kan jeg da kun opfordre dem til. Det er altid sundt at få noget nyt ind, nogle nye idéer. Man brænder også sig selv ud for, og har selvfølgelig også nogle nederlag. Man tænker, det må vi have, det skal vi have fat i. Ja, så var det måske ikke så spændende alligevel. Men alt i alt, så har vi en god berøringsflade til rigtig, rigtig mange mennesker.